Hold hovedet koldt, hvor du end er, med den smarte nye PhoneFan fra Vidtcom. PhoneFan er monteret på et øjeblik, så du kan holde hovedet koldt, mens du er på farten. Bare vælg det rigtige stik. Der er både stik til iPhone og til Android. Sæt det i telefonen, og ventilatoren starter automatisk. Lille, men stadig fuld af kraft. PhoneFan køler dig ned på et øjeblik. Kompakt og super at have med på rejser, på skovture, på stranden eller hvor du end er. Få lindring fra hedeture. Hvorfor ikke altid have den ved hånden i din taske eller på? Vær kreativ og gør det varme vejr tåleligt med den nye PhoneFan fra Vidtcom. Prøv en allerede i dag. Og hvorfor ikke købe en til en ven også?